Forestil dig at være en ingeniørhus, som har startet med at være bedst til konstruktioner, været en 50 medarbejdere, og i dag er 100 og tæt på 190 medarbejdere, og kan tilbyde alle ingeniørdiscipliner in-house. Tænk, at man kan byde på alle de spændende opgaver. Der kommer en ny sag ind fra en arkitekt. En arkitekt, der vil lave et helt anderledes byggeri. Noget, der aldrig nogensinde er bygget før. Og ABC vinder opgaven med alle fagdisciplinerne. Timerne bliver delt ud på de enkelte fagområder, og alle disciplinerne går i gang hver for sig. De sidder sådan i huset i hver deres fag, og de går i gang med opgaven. Alt er fint. Så ringer arkitekten. Der er kommet en lille ændring i projektet, som involverer konstruktionsingeniørerne. Der skal lige tegnes nogle ekstra søjler, på grund af bærende søjler, som er en ændring til projektet. Tjek. Konstruktionsingeniørerne får tegnet de ekstra søjler, får lavet de ekstra beregninger. Alt er godt. Når vi nærmer os afslutningen, så skal alle de her ting samles i en fælles model. Og her opdager man så, at alt er galt. De her ekstra søjler, bærende konstruktioner, de har fået indflydelse på mange af de andre fag. VVS vidste ikke noget om de her ekstra søjler, og deres VVS-rør, de kan pludselig ikke trækkes der, hvor de havde regnet med, at de skulle være. Elingeniørerne kan heller ikke trække deres kabler der, hvor de havde regnet med det. Og brandkravene har også ændret sig. Derudover så skulle den her bygning gerne have DGNB guld. Men bæredygtighed, de kan ikke få det CO2-regnskab til at gå op, så de kan få guld, uden at de begynder at lave alle mulige små ændringer. Lige pludselig er der en hel masse fag, der skal lave en masse små ændringer, eller store ændringer. Og det får konsekvens for projektets økonomi og tidspres. Pludselig er der et stort tidspres og et pres på økonomien. Der er ikke tid til at mødes, fordi så går der jo en masse timer spild med det. Så når projektlederen indkalder folkene på projektet, så er det for at høre, hvor langt er de, og hvornår er de færdige. Projektet er stort, og derfor, når økonomien begynder at halte, så får det opmærksomhed fra ledelsen. For hvad sker der med det her projekt? Hvorfor er det pludselig gået galt? Det vil de gerne have en forklaring på. Det rygtes i virksomheden, at det er det her fag, der er skyld i at projektøkonomien er så dårlig. Mens nogle andre, de har hørt, at det er nogle andre fags skyld, at projektet går så dårligt. Lige præcis det her problem, lige præcis den her udfordring, det er det, jeg har undersøgt i min opgave. Hvem er det så et problem for? Når vi kigger på ABC's store tværfaglige projekter, så er der flere, der mærker problemerne. For medarbejderne så betyder det frustrationer og lavere arbejdsglæde. For projektlederne skaber det pres, fordi koordineringen halter. Og for virksomheden som helhed giver det dårligere økonomi og udfordringer med at levere den kvalitet, vi ønsker at levere ud mod kunderne. Med andre ord, det her er et problem, der rammer både mennesker og bundlinjen. Hvad er problemet så? Problemet er samarbejdet. Når mange fagligheder skal arbejde sammen, mangler vi ofte effektiv koordinering og tydelig kommunikation. Det betyder, at information kommer for sent, roller og ansvar er uklare, og der opstår en kultur præget af skyldplacering. Det er netop de udfordringer, jeg har undersøgt med afsæt i teorien om relationel koordinering. En teori, der ser på, hvordan relationer og kommunikation fungerer i komplekse samarbejder. Mit fokus har været at finde ud af, hvordan relationel koordinering udspiller sig i praksis hos ABC.
hvor der er gaps mellem teori og virkelighed, og hvordan den viden kan bruges til at styrke vores fremtidige projekter. Og så til min metode. Jeg har taget udgangspunkt i relationel koordinering som en definition på det ideelle samarbejde. Teorien beskriver 7 dimensioner: hyppig, rettidig, præcis og problemløsende kommunikation. Og på det relationelle, der skal det være relationer præget af fælles mål, fælles viden og gensidig respekt. Med det som ramme, så har jeg først gennemført en spørgeskemaundersøgelse, hvor 49 medarbejdere i ABC vurderede samarbejdet i vores store tværfaglige projekter ud fra de 7 dimensioner. For at få mere dybde og forstå de oplevelser, der ligger bag de tal, så gennemførte jeg 3 interviews, med 2 medarbejdere og 1 for ledelsen. De her interviews var bygget op omkring de samme 7 dimensioner, og på den måde så kunne jeg både måle graden af samarbejdet og samtidig indfange de fortællinger, der viser, hvordan samarbejdet faktisk opleves i hverdagen. Det gør det så muligt for mig at identificere de gaps, der er fælles mellem teorien og den virkelighed, som ABC står i. Relationel koordinering kan ses som en usynlig infrastruktur i organisationen. Netop spindelvævet i baggrunden er en illustration af netop det. I et organisationsdiagram, der kan vi se afdelinger og roller, men vi kan ikke se de relationer og kommunikationsmønstre, der binder det hele sammen. Det er netop det her net, relationel koordinering sætter fokus på. Teorien passer perfekt til de udfordringer, vi oplever i ABC's store tværfaglige projekter. Samarbejdet her er kendetegnet ved 3 ting. En høj grad af gensidig afhængighed mellem faglighederne, stor uforudsigelighed undervejs i projekterne og tidspres i forhold til at levere resultater. Det er præcis i sådanne kontekster, at relationel koordinering er udviklet til at gøre en forskel. Når relationerne er stærke, bliver kommunikationen mere rettidig, præcis og problemløsende, og når kommunikation fungerer, skaber den fælles viden, fælles mål og gensidig respekt. Dimensionerne forstærker simpelthen hinanden, ligesom trådene i et spindelvæv, der tilsammen skaber styrke og sammenhæng. Og vi ved, det virker. Relationel koordinering er dokumenteret i 233 studier på tværs af 36 lande og 73 brancher. Inden for byggeri har Byg-Bro-projektet for eksempel vist, hvordan gensidig respekt, tillid og fælles workshops kan styrke videndeling og relationer. Samlet set viser forskningen, at når spindelvævet af relationer og kommunikation er stærkt, så ser vi også bedre kvalitet, højere effektivitet og øget trivsel. Netop det har vi brug for i ABC's komplekse tværfaglige projekter. Min analyse er bygget på 3 trin. Først lavede jeg en spørgeskemaundersøgelse, hvor jeg beregnede de gennemsnitlige scorer for relationel koordinering, både på tværs af fag, men også inden for samme faglighed. Derefter så gennemførte jeg 3 interviews, som jeg kodede i forhold til de 7 dimensioner, og her brugte jeg så citater for at få en mere nuanceret billede af, hvordan samarbejdet opleves i praksis hos ABC. Til sidst så sammenholdt jeg resultaterne fra spørgeskemaundersøgelsen og interviewene med teoriens ideal. Og på den måde så kunne jeg identificere, hvordan der er gaps mellem teori og praksis i ABC. Resultaterne præsenteres derfor både med tal, som viser mønstrene, og citater, som giver liv og eksempler bag tallene. Og nu til resultaterne. Undersøgelsen viser, at relationel koordinering i ABC's store tværfaglige projekter er lav. Udfordringen ligger i samarbejdet mellem fagligheder, hvor kommunikationen ofte er ujævn, for sen, for upræcis og til tider mere bebrejdende end problemløsende. Som en medarbejder udtrykte, ikke helt klart hvem der gør hvad, så ting bliver opdaget for sent. Samtidig er både fælles mål og fælles viden uklare, hvilket skaber en silotænkning, hvor faggrupperne har fokus på deres egne leverancer frem for projektets helhed. En medarbejder forklarede det på den her måde. Vores fagledere, de er for ensporede. De kigger kun på deres eget fag.
De glemmer, at det ikke kun er deres fag, der bygger et hus. Derudover viser resultaterne, at mødestrukturer og samarbejdsprocesser ikke altid understøtter en reel vidensdeling, og at ændringer i et fagområde ofte ikke håndteres på tværs. Det bliver sagt på den her måde i et af interviewene. Der, hvor det typisk går galt, det er der, hvor bygherrer har lavet en ændring. Så begynder folk bare at løbe i hver deres retning. Samlet viser resultaterne, at alle 7 dimensioner i relationel koordinering rummer udfordringer. Der er et tydeligt gap mellem teoriens ideal og den praksis medarbejderne oplever, og dermed også et stort potentiale i at arbejde mere systematisk i ABC med netop disse dimensioner. Konklusionen er, at relationel koordinering i ABC's store tværfaglige projekter er lav, og der er et tydeligt gap mellem teoriens ideal og den praksis, som medarbejderne oplever. På den baggrund anbefaler jeg, at ABC arbejder systematisk med 3 typer af indsatser. Strukturelle indsatser. Her er det primært direktion og forretningschefer, der har ansvar. Det handler om at revurdere roller og belønningssystemer, så de understøtter fælles projektmål frem for isolerede fagspecifikke mål. Derudover en mere aktiv anvendelse af fælles informationssystemer som BIP og oplæring i dem, og inddragelse af projektledernes erfaring i ressourceallokeringen for at fastholde relationelle nøglepersoner. Endelig så bør rekruttering og kompetenceudvikling vægte relationelle kompetencer på lige linje med teknisk faglighed. I forhold til de relationelle indsatser, her er projektlederne primus motor, men det er et ansvar, der skal løftes i fællesskab med både afdelingsledere og projektmedarbejdere. Det handler om at fremme en kultur for systematisk og reel videndeling, styrke samarbejdet mellem projekt- og afdelingsledere og træne projektlederne i at skabe psykologisk tryghed, facilitere tværfaglig dialog og afholde problemløsende møder, hvor alle fagligheder tør råbe op. I forhold til arbejdsprocestiltag, så er det også projektlederne her, der er den drivende kraft, men stadig i et tæt samarbejde med afdelingsledere og medarbejdere. Det drejer sig om at indføre løbende måling og visualisering af samarbejdets kvalitet, altså måle på den relationelle koordinering, som jeg gjorde i spørgeskemaerne, afholde tværfaglige møder undervejs i projektforløbet og sikre, at organisationen lærer af erfaringerne fra afsluttede projekter. Et helt centralt skridt bliver at gøre det relationelle, som ofte er usynligt, synligt. Først når graden af fælles mål, fælles viden, gensidig respekt og kvaliteten af kommunikationen gøres tydelig, kan direktionen, forretningscheferne, projektlederne og medarbejderne handle målrettet på at forbedre samarbejdet. Og systematisk arbejde med relationel koordinering kan dermed hjælpe ABC til at bevæge sig fra en fragmenteret samarbejdskultur præget af skyldplacering til en helhedsorienteret kultur, der styrker både kvalitet, effektivitet og medarbejdernes arbejdsglæde. Det vil samtidig understøtte ABC's strategiske ambition om at levere bæredygtige helhedsløsninger og styrke virksomhedens position i en branche præget af kompleksitet og skarp konkurrence. Jeg har lært rigtig meget i mit projektforløb, både fagligt og personligt. Jeg vil især fremhæve den indsigt, jeg har fået i forhold til relationers betydning for samarbejde. I en tid, hvor mange, mig selv inklusiv, indimellem vælger at arbejde hjemmefra, er jeg blevet mindet om, hvor vigtigt det er at opsøge mine kollegaer fysisk og mødes ansigt til ansigt, i stedet for blot at sende en mail. Jeg har samtidig fået øje på, hvor værdifulde de kollegaer er, som kan bygge bro mellem fagligheder, og hvor afgørende de er for at samarbejdet lykkes, og projekterne skaber gode resultater. Og i min rolle med ansvar for økonomistyring i ABC, er jeg afhængig af netop de relationer. For kun når vi har et fælles og retvisende billede af økonomien, kan vi træffe de rigtige beslutninger for ABC's fremtid. Hvis vi vil skabe bæredygtige helhedsløsninger i ABC, må vi først skabe stærkere relationer mellem mennesker.